Vi skal så snakke lidt om, hvordan det romerske imperie det var før i tiden. Det romerske imperie er delt op i tre perioder, henholdsvis den tidlige republik, mellemrepublikken og senrepublikken. Ifølge antikkens tradition, så var Roms grundlæggelse den 21. april 753 før vores tidsregning. Dog var byen uden en stor rolle. Roms historie er baseret på forskellige myter, men vi tager udgangspunkt i, at der var 7 konger i en by på 7 høje. Den sidste konge blev smidt af tronen i 509 før vores tidsregning, og indtil da kan en teori være, at den sidste tilbagestående konge havde taget de 6 andre konger. Efter denne periode var kongen nærmest et skældsord, og byen blev til en republik, og derefter kom de tre perioder. Jeg vil starte med at fortælle lidt om den tidligere republik, som varede fra 509 før vores tidsregning til 338 før vores tidsregning. Den tidligere republik var negativt påvirket af indbyrdes strid mellem patricier og plebejer. Plebejer var den svage del af samfundet. De var socialt og økonomisk sammensat, var en sammensat befolkningsgruppe. De var få velstående og mange fattige. Hovedparten var bønder, resten var håndværkere og handlende. De havde ikke ret til politiske embeder. Senere hen fik plebejerne dog nogle specifikke nedskrevne krav til staten. Nogle af disse krav kunne fx være ophævelse af gældsslaveriet, mere retfærdig fordeling af den offentlige jord, og disse krav blev imødekommet i 287 før vores tidsregning, og her blev striden formelt afsluttet. Patricier var så den fine del af samfundet, fordi at de var netop den fornemme fødselsadel, de var store jordbesiddere, de nedstammede fra kongetidens tidligere slægter, og de udgjorde mellem 5 og 10% af befolkningen. Selvom det kun er 5-10% af befolkningen, så fyldte de dog alligevel en stor del af samfundet, fordi de netop styrede så meget økonomisk. De havde også eneret til embeder og kontrol over domstolene. Ved midten af 300-tallet før vores tidsregning, der havde Rom sideløbende med den indre uro underlagt sig den italienske halvø, som havde taget 400 år at opnå herredømmet over Mellemitalien. Romas store sejr over adskillige forbundsfæller var omkring 338 før vores tidsregning, og det blev altså til et vendepunkt, hvor flere og flere byer fik romersk statsborgerret. Okay, og nu vil jeg fortælle lidt om Mellemrepublikken. Og de 2 første krige i den her periode, det var ikke meget andet end røvertogter, og det øgede egentlig bare mulighederne for sejr og ære. I mere end 300 år var Rom næsten i konstant krig. Også derfor så blev det romerske samfund gennemstyret af militarisme og krigerideologi. Og hermed der udløste det bare nye krige. Resultaterne af alt det blev en massiv udvidelse af Roms territorium, og selvom Rom ikke bevidst stræbte efter herredømme. Der opstod stridigheder mellem Syditalien og Karthago, og det havde stor indflydelse på Sicilien. Rom sejrer så, og Sicilien de bliver en romersk provins, og det blev så styret af en statsholder, som skulle sikre ro og orden. Rom fortsatte den overøiske ekspansion efter den første puniske krig, og så herefter så blev Rom totalt ødelagt ved den tredje puniske krig. Senere blev det en stormagt i Middelhavsområdet. Førhen der var bonden både borger og soldat, og nu kneb det med at skaffe nok soldater til de mange krige. Man kunne sige, at de nærmest var blevet en slags slaver i deres eget samfund, fordi de ikke længere havde lige så stor indflydelse på samfundet, som de havde før. Bønder de flyttede hermed så ind til byen, og det gjorde så, at indbyggertallet steg kraftigt i løbet af 100-tallet før vores tidsregning. Og fordi der er så stor forskel mellem rig og fattig, så voksede det også rigtig stor uro. Ulrik, vores PowerPoint den gad ikke lige skift, så derfor får du lige det her billede med oven i det, Camilla lige har sagt. Og jeg skal så fortælle lidt om Senrepublikken. Senrepublikken den varede fra 133 før vores tidsregning til 27 før vores tidsregning. Udviklingen af det romerske imperium blev herefter yderligere udviklet i Senrepublikken, som var i voldsom grad påvirket af borgerkrig og politiske kriser. Dette førte til, at det politiske system gik konkurs og fik et sammenbrud. Roms ekspansion fortsatte, og herredømmet blev udvidet hele Middelhavsområdet, efter erobringen af Egypten i 30 før vores tidsregning. Det politiske sammenbrud blev hurtigt udviklet til en ekstrem uro, hvor uroen eskalerede til blodige indbyrdes kampe.
Dette skete så i år 133 før vores tidsregning, hvor Tiberius Gracchus foreslog en omfordeling af det offentlige jord i Italien. Lovforslaget lød på, at i stedet for at overklassen havde fri mulighed for al den jord, de havde lyst til, så ville jorden blive delt ud til alle de borgere i samfundet, uanset socialklasse. Tiberius Gracchus forsøgte efterfølgende at indføre loven med utraditionelle metoder, eftersom det ikke blev imødekommet, og han blev derfor dræbt i år 132 før vores tidsregning, altså et år efter hans lovforslag. Og jeg vil så snakke om vejen til kejserdømmet. Og vejen hertil, den var lang, og der var masser af politiske intriger. Og det førte til flere borgerkrige. Men alle mænd, de fik lov at stemme, men det var kun de mest velstående, som havde indflydelse på beslutningerne, der blev taget. Og Athen, det fik aldrig det samme demokrati igen efter det her. I krisesituationer var der udnævnt diktatorer, som skulle tage sig af tingene og på en måde lede folket. Og i senrepublikken, der blev der udnævnt to diktatorer, som til den tid var Sulla og Caesar. Senatet fastlagde udenrigspolitikken samt fordelte provinserne. Men alt det ændrede sig i løbet af kejsertiden, fordi her skete en stor forandring. Man kan faktisk kalde det romerske kejserdømme en slags skjult enevælde, fordi her var det nemlig kejseren, som bestemte over alle hans slags dukker, eller alle dem, som var under ham. Men meget forandring er sket siden der.